Bertolt. Og der prøver Frederik Krabbe sig. Bliver bremset af Stefan Petersen. Virker vel oplagt her, Stefan Petersen. Vinder hurtigt nogle meter. Martin Jørgensen. Stefan Petersen igen i fuld spirspring. Åh! Der er mindre end 8 minutter. Flot. Kontraspillet til ABC, det der. Det er virkelig flot, den måde Stefan Petersen holder speed på hele vejen. I bevægelse. Godt arbejde, og det er så Søren Berg. Mulighed for afslutning. Søren Berg flat. Og hvilket træf han får på den bold. Søren Berg flat i nettet, ligesom det første mål. Ja, et spark vel fra 25 meter. Men den sidder perfekt op ad stolpen, og der kan han ikke nå ud, Rune Petersen. AGF-holdet er ganske rutineret, og det ved, det kan spise sig tilbage i en kamp. Det sker kort efter. Søren Berg trykker af. 1-2. De flotte langskud var så sandelig på agendaen. Tre af dem på blot 8 minutter. Stefan Petersen har byttet kant med Søren Berg i den fase her. Her Stefan Petersen altså på højre. Fladbold ind mod Søren Larsen. Bolden helt over til Søren Berg. Så har AGF reduceret. Søren Larsen starter det. Stefan Petersen første gang, de egentlig sådan rigtig har byttet de to. Søren Berg. Stefan Petersen. Lucena går godt med for AGF. Stefan Petersen. Her Lucena. Og her ind Søren Larsen. Og så har AGF udlignet Søren Larsen med sit første mål siden comebacket til dansk fodbold. Og hvis stemningen var høj omkring reduceringen, så går det fuldstændig amok i Aarhus nu. Søren Berg må starte på venstre kant næste gang. Stefan Petersen på. Søren Berg. Stefan Petersen lige med Søren Berg. Stik imod spillerchancer. En hamrende intelligent afslutning fra den gamle mand. Topscorer i Superligaen. Dejlig spark fra Søren Berg, der scorer sit Superliga-mål nummer 4. Og hvilken herlig tur af Jonasson her, det er Jonasson her, Aron Jonasson, får lagt den ud i spidsvinkel, men han har altså selv til den Jonasson Berg. Hold da op. Og så Nathan K, der dækker det korte hjørne, og forventer vel i virkeligheden indlægget. Ja. Og så en skarp. Jeg vil jo næsten sige, for den vinkel, der skal han dække hele måden, Nathan K, men Så Berg stikker den til Gravlund, så er muligheden der, Peter Gravlund, Peter Gravlund. Hvis der er nogen, der har tvivlet på det, se, der har vi også attituden. Ja, prøv lige at se. Her er han altså dedikeret. Her vil han bare frem sin afslutning. Og så kommer der altså en intelligent ind af slagsen. Går bare lige dybt i bolden og sætter fuldstændig Lasse Heinze. Han kommer. Ja, han venter endda med sit udfald, men Der er så en mulighed på et AGF-fører. Jokumsen har på sig alt for langt ud. Prøv at se Søren Jokumsen der. Det er et rent breakdown, han får der. Og Søren Berg, det kan han altså bare. Hans femte mål, og det her er altså scoret fra på den anden side midterlinjen. Og arme Søren Jokumsen. Så er der omstillingsmulighed her. Han er ikke offside der, Gravlund. På den rigtige side af midterlinjen. Anders Nøger kommer halsende hjem. Gravlund trækker den anden vej, så den anden vej. Gravlund! Og dermed er vi nået et historisk højdepunkt i Gravlunds karriere. Han scorer sit Superliga-mål nummer 100. Den her går lige ind og laver en lille kropsfinde på Anders Nøger, og så op i nettaget. Sådan gør man, når man scorer mål nummer 100. Og det var lige før, han havde scoret de første 99 med venstrebenet. Ja. Det der var i hvert fald med højrebenet, Gravlund. Var der noget med, at han scorede sit første mål med højrebenet? Martin Jørgensen. Og hovedstøtte, og den ligger i nettet. 3-0 til AGF. Det er Arthur Sorin, eller Haaland, der får hættet, og så bliver den ret af derinde. Og rammer i nakken på Lasse Kryger. Ja, og det er noget af det, han er med for. Og så Gravlund, der er inde med at Retov. Jeg ved ikke, om de er i fællesskab. Gravlund og Retov får den der bakset ind over. Anders Nøger kan ikke nå den, så den er jo kommet til slut. Og der glider han i Suna, giver bolden lige til Søren Berg, der prøver at sætte Søren Larsen op. Søren Larsen kommer imellem. Søren Larsen kommer imellem med Kasper Jensen og Christian Bach, der ligesom misforstår.
står hinanden. Ingen tager action på den. Det gør så Søren Larsen. Med fra start for første gang. 22 minutter spillet. Søren Larsen har brugt AGF på 1-0. Ja, fejlen tror jeg ligger hos Jules Gård umiddelbart. Jeg tror, det er ham, der får skæld ud af Christian Bak. Spiller den væk her. Eller hvem er det? Isuna, der glider? Ja, Isuna glider. Ja, og så går... Prøv lige at se den aflevering. Den har lige nøjagtigt den fart, den skal have. Ja. Og det er altså svært på det underlag her at give den den rette temperatur. Kasper Jensen er ikke ud, og den ligger lige rundt, skal Søren Larsen sætte sig igennem. Ja, eventuelt fortsætter for Søren Larsen nu. Ja, det er også en mand, der har målnæse der, Søren Larsen, som han evner at placere sig lige mellem Kasper Jensen. Ja, altså se muligheden der mellem Kasper Jensen og Christian Bak. Lige nøjagtigt. Isuna glider her. Ja, og så kommer den. Men det er jo ikke fordi, han er nogen raket, Søren Larsen, men han tror altså på den hele vejen. Kasper Slot, den nye mand, afløseren for Martin Jørgensen, tager frisparket. Og må fjernes til stolpe der, Søren Larsen. Der er udlignet. AGF slår til med det samme. Og igen er det Søren Larsen med sit andet mål i kampen for første gang, altså i startformationen i aften. Og lige som vi var næsten ved at sidde og afskrive AGF, så er det tilbage. Frisparksindlægget fra Kasper Slot. Og 2-2 med Lune Larsen her. Ja, jeg tror, det er Stefan Petersen og Adler Håland, der får smidt den ind til Søren Larsen. De er altså havnet to mand over i bagerste. Ja, det er Håland. Tværs. Ja, Håland får den her på tværs. Og, ja, prøv at se Søren Larsen igen. Altså, han går bare ind og smadrer igennem på det og tager altså også Kasper Jensen med i mål. Det er virkelig noget af en angriber, de har fået her, AGF. Og en meget, meget vigtig scoring på et meget, meget vigtigt tidspunkt, inden FC Midtjylland får fortrolighed med føringen. Så Kasper Poulsen. Så er han gået. Godt stukket der til Stefan Petersen. Op i fuld fart. Ind på midten ligger Søren Larsen. Hat-trick! Yes! Søren Larsen gør det med sanden. Bringer AGF foran 3-2. Og så er der klynge derovre omkring Søren Larsen. Jamen sikkert er et eventyr, Søren Larsen. Og selvfølgelig store smil på her hos Peter Sørensen og Jesper Sørensen. Ja, jo, efter Stefan Petersen. Her bliver han altså sat rigtig godt op, og her bruger han sin hurtighed. Får hurtigt spillet ind på Søren Larsen, der befinder sig i en offside-position inden da. Men dommeren har en lyst til krav om vurdere, altså det er Kasper Poulsen, som vi også var inde på i optakten, sætter mange af de her ting op. Her er han ikke offside, Søren Larsen. Det var han inden. Men det er så en anden spilsekvens, vurderer dommer Henrik Nystrup Krav. Så fremragende aflevering fra Kasper Poulsen der, og Stefan Petersen perfekt ind til Søren Larsen. 3-2. Og vi må sige skidt af Kasper Jensen. Han kommer slet ikke til at dække noget. Når hverken bolden, og kommer heller ikke til at fylde noget i mål. Hat-trick af Søren Larsen. Senere. Godt ind til Søren Berg. Søren Berg svinger. Helt vidunderlig fodboldkamp, det er vidne til her. Og publikum selvfølgelig op og stå på Energipark. 4-2. Det er jo bare en af de dage. Altså, hvor er det herligt. Det der, det er altså... Ja, man falder det næsten ikke. Prøv lige at nyde det. Vi starter Champions League, altså her i midtugen. Det her, det er jo Champions League-niveau. Prøv lige at se Søren Berg. Bang! Lige lægger den op til sig selv. Er det med låret der, ja, og så vender rundt i samme moment og helt op i krydset. Bravo, Søren Berg. Ja, han gider ikke at ligge tilbage for Søren Larsen. Og hans 6. træffer i sæsonen. Og nyd lige nu engang Lucenas udmærket aflevering og fremragende. Rigtig.